Velkommen til Beer for fra Story Brew House. Den video her, den handler om, hvordan man får mere fylde og krop i sin øl. Hvis du ikke vil glemme nogle videoer fra Beer Stories, så skal du lige huske at trykke like og subscribe hernede i hjørnet, så får du de nyeste videoer direkte i YouTube feed, og du går ikke glemme nogle videoer fra Beer Stories. Du hjælper også kanalen, så det vil gøre mig rigtig glad. Husk også lige at følge mig på Facebook og Instagram. Det vil også gøre mig rigtig, rigtig glad. Men den video her, det er simpelthen 10 måder, hvordan man kan få mere krop og mere fylde i sin øl. Og øh, jeg tænker, at mange metoderne kender man godt. Øh, man tænker måske bare ikke lige altid over, at det er det, de rent faktisk gør. Og jeg har simpelthen taget dem i prioriteret rækkefølge, der hvor jeg vil starte. Hvis jeg havde en øl, der skulle have mere krop, så vil jeg starte med nummer 1 og så bare køre ned af. Lidt afhængig af, fordi nummer 10, det kunne faktisk godt være, at jeg vil starte med den, hvis det var en øl på en, en 2-3 procent eller sådan noget. Men den tager vi lige de så tid. Det allerførste, jeg vil gøre, hvis jeg skal gå mere krop i en øl, det er simpelthen at tilsætte øh, en eller anden form for flaked grain. Og det kunne være havre, det kunne være barley, øh, altså byg. Øhm, det kunne også være hvede for den sags skyld. Men alle de her øh, flaked produkter, de er, de, er med til at give noget fylde i øllen. Specielt dem, hvor der er meget protein i, øh, eller beta glukagon øh, som for eksempel ru eller haver. Så det vil være nummer et. Nummer to, der vil jeg tilsætte nogle øh, altså unmalted grains, umaltet øh, korn, øh, fordi at, at, de bidrager også med noget, med noget fylde og nogle ting, øh, fordi der er masser ting, der ikke kan forgæres i dem. Øhm, og igen, hvis man bruger ru eller havre, så er der også mere protein i, eller mere beta så, så, det vil også give noget fylde i øllen. Så er nummer tre. Simpelthen bare bruge mere malt. Få en højere alkoholprocent, højere OG. Det giver også en større restsødme og det giver mere fylde i øllet. Den er egentlig meget simpel. Men nummer 4. Man kan også tilsætte nogle ting, som ikke kan forgæres. Dextrinmalt. malt. Øh, forskellige karamelmalte eller og malte osv. De vil også have med til at bygge noget krop op, for der er nogle ting i, der ikke kan gæres ned. Øhm, så nummer 5, det er simpelthen en kæmpe røvfuld tørhumle. Det giver også noget fylde i ølen. Øhm, og det passer jo så ikke til alle øltyper, og derfor kommer det sådan relativt langt nede på listen her, fordi der er rigtig mange øltyper, hvor det ikke vil være passende. Det er jo stort set kun IPA osv. Uh, Nummer 6. Man kan tilsætte uh, laktose. Um, det giver noget fylde i øllen, det giver også noget sødme, fordi at, uh, at det er en sukkertype, som gerne ikke kan gære ned. Det giver også noget smag, så derfor skal man virkelig at være varsom for det første hvor meget man bruger, men også uh, i hvilken øltype, man bruger det i. Um, altså Hvis man bare tilsætter en, en 100-200 gram i en 25 liters bryg, i hvert fald i staud og så videre, så synes jeg ikke, man kan smage det, fordi det bliver dækket af alle de andre ristede noter og så videre. Øhm, så der er det bare med til at give noget fylde og noget sødme i øllen, som jeg egentlig synes forstærker de andre ting. Øhm, folk, der har smagt i øl, de vil ikke gætte, at det egentlig var laktose i. Øhm, og det er også der, man, jeg synes, man skal bruge laktose rigtigt. Og det er netop der, hvor man ikke kan smage laktose i, men hvor det stadig bidrager noget til den samlede øloplevelse. Så, pas lige lidt på med laktosen. Så er nummer syv. Det er simpelthen bare at bruge rumalt, som, er, som har et højt indhold af glukagon, øh, glukagener, beta-glukagener, øh, som jo er et fortykkelsesmiddel i sig selv, og, øh, og derfor gør det også øl tykkere. Øh, men igen, man skal lige passe på med at bruge for meget af det, fordi det, det kan godt give en stok mash osv. Så, men det er altså også bare et tip herfra. Så er der nummer 8. Det er at meske ved en højere temperatur. Øhm, og jeg snakker ikke at gå fra 65 grader til 67 grader, fordi der er forskningen ikke så stor. Men hvis man går op måske på 72 grader, så får man en, øh, en urt, som har længere sukkermolekyler i, som ikke er så forgærbare. Der får vi også noget højere restsødme, når vi har gæret færdig. Øhm, og det giver noget fylde og noget sødme i ølen. Det giver selvfølgelig også en lavere alkoholprocent. Så det skal man lige regne med, i sit, uh, sit regnestykke, øh, når, man, når man laver sin opskrift. Så er der nummer 9. Man kan vælge en gær, som ikke gærer så langt ned. For F.eks. Lalleman-Winter, som er maltotriose-negativ. Det betyder, at de lidt længere sukkermolekyler, som, øh, som ikke er helt nede på på, på normalt glukosemolekyles størrelse, øh, dem kan man simpelthen ikke gære ned. Øhm, derved efterlader den også en højere restsødme, selvfølgelig også lavere alkohol. Men det er jo noget, man så må beregne. I et program som Brewfather for eksempel, der kan du nemt beregne, hvad det er, der sker, når du bruger bestemt type gær. Så den sidste, altså nummer 10, øhm, det er at tiltage og øh, det kommer der på et tidspunkt i video, hvordan man gør. Det er ikke ret svært. Øh, max. 3,5 ml per liter øl. det er med til at give noget fylde, og det er også lige der, hvor man begynder at kunne mærke noget sødme. Så meget skal man absolut ikke bruge i øl over 4-5 procent. de 3,5 ml per liter, det bruger jeg i alkoholfri øl, for at give det en masse krop, og det giver simpelthen så meget mundfylde så man bliver snydt. Øh, altså udover smagen måske ikke helt lader, så bliver man snydt til at tro, at det faktisk er en, en ganske normal øl. Man kan faktisk lave en rigtig altså en fed øl på den måde. Øh, så jeg vil kun bruge det her ved øl måske på en 2, 3 op til 4% og så vil jeg tilsætte 1 til 2 ml per liter for at gøre øllen tyk. Ja, så det, det, det kan man overveje, men det vil jeg altså kun gøre ved de, de øl, som, øh, hvor de virkelig mangler noget krop på grund af den helt lave alkohol. Så det var simpelthen 10 øh, tips til, hvordan man kan få mere krop og fylde i sin øl. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre dine erfaringer, så det må du meget gerne skrive øh, ned i kommentarfeltet hernede, hvis du har nogle erfaringer. Øh, der kommer også lige to videoer heroppe, som YouTube synes, du skal se. Og øh, du er også meget velkommen til at trykke like og subscribe på videoen, abonnere på kanalen osv. Det håber jeg virkelig, du vil gøre. Det vil virkelig hjælpe kanalen, og det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og du skal selvfølgelig også være velkommen til at følge mig på Facebook og Instagram osv. Æm, har du nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at skrive via beerstories.dk. Du kan også skrive til mig via Facebook og Instagram. Skriv dem selvfølgelig ned i kommentarfeltet hernede. Og ja, ellers så er det bare at have glædelig brødt